Og så runder vi den halve time. Og der bliver Peters klippet lige uden for feltet. Det er Rafael, der klipper ham. Men dommeren lader Minsanten-spillet fortsætte. Det ser måske heller ikke så slemt ud, og Peters heldigvis hurtigt op igen. Det er jo en anden gang i kampen, Rafael klipper Peters. De har åbenbart et eller andet kørende, de to. Hvem holder du med til M? Tag M-testen på danskespil.dk/M og spil med på Oddset.